Den her stiger, den har jeg ikke. Den har jeg heller ikke. Den er lidt vild. Ja, man kan høre det på den. Hey. Det er den her, man selv har hjemme. Ja, der er en af de skridt, der opgiver de i hvert fald med to kedler, men altså, det er jo latterligt. Jeg vil se, Karin, sådan en her har jeg heller ikke. Det var egentlig ikke meget varmt. Det var en gosh af den der. Ja, men det havde jeg heller ikke gjort så meget ud af. Det var ikke varmt. Så er det varmt vand, der kommer igen på. Så er det jo ikke på, ikke? Går direkte på. Ja, det var på direkte ind i pumpen. Fordi den pumper jo ind i kedlen også. Og ind i den her, der står også bare og sæl op. Går ind i kedlen. Ja, det gjorde han med vilje, så vi skal tro, det er helt svært. Det er det jo. Jamen, jeg kan jo slet ikke. Det er
lille ting. Men det er jo simpelthen bare fornøjelse. En. Hvordan skal jeg den af? Men der skal du bare lige. Ja, det tror jeg, det kommer sygt. Den er vildt stammet, eller hvad? Nej, nu kom der måske noget. Det er måske, den er lidt til fremtid. Det er Det er ikke skuldt, at vi kan filme det der. Okay. Jeg tager skøjet ud af hovedet i dag til det her. Nå, men det er kun på stopuret, og så... Jamen, du skal altid servere den først for gæsterne, fordi nummer 2 bliver altid bedre end nummer 1. Den har jeg også. Har du selv, hvad har du her?